Nej, jeg vidste heller ikke før, for de ringede lige inden de kom mm. lige. Jeg måtte den jo ringe, når de kom. Nej, okay. De kan jo ikke lide den. Nå, nej. Og så sagde jeg, nej, de er der. Nej, sikkert ikke, nej. Åh, oh, her vil de holde sig afsted. Yeah. Det var ikke godt. Der er nogen, der bliver træt, da. Ja. Hej. Kom ind nu.